Hej, vi vil lave sådan en serieagtig noget, hvor vi viser jer, hvordan man er småborg for andre og mobber sig. Ja, og det skal I ikke gøre. Vi er faktisk rigtig meget op imod det, så vi prøver at vise jer. Vi laver faktisk en like, hvis I er imod mobning. Og jeg vil gerne sige noget. Vi laver faktisk en video. Det bliver ikke sådan rigtig snob i virkeligheden. Vi laver bare en video om, hvordan man er snob. Og det er fordi, at vi er mod mobning, og vi laver også en video, hvordan man kan være god mod andre bagefter. Og vi får dig i en film. Og lad os op på den for mig. Når jeg har talt ned til 1, så går vi vist i gang. 1, 2, 3, nu! Og det så? Ej, altså, du synger du altså bare dårligt. Ej, jeg synes bare, hun gør alle, for hun kan ikke, og hun er bare for meget. Hvad snakker du om? Hun er min bedste veninde. Ej, du må tæt droppe hende nu. Altså, I må så bare ikke med os længere. I bestemmer ikke, hvad jeg skal. Jeg må ikke med os længere nu. Bare hold din mund. Gå med dig. Gå selv. du er ude af vores gruppe nu. Du er ikke med til at mobbe med. Du er bare grim, du er. Lad være at spytte mig. Du skal bare gå. Så biler jeg ikke, hvad? Så biler jeg ikke. Stop det her. Det er altså bare for meget. Der er ingen grund til det her. Jeg sagde, er det ikke en grund her? Så lige væk. Stå der! Jeg skulle ikke vise dem noget. Stop mobning.